Skamer. Hvad så det allesammen? I dag spiller vi Shellshock! Men der var en, der lige sad på toilettet der, var. Jeg har okay, hvorfor har jeg kun et snakke? Skud. Hvad gør snakkeskud? Snakkeskud. Snakkeskud. Hvad gør det? Snake. Nå, snake. Nå. Slang. Åh, jeg blev... Okay, den var god. Den var lige på bedowner. Det synes jeg faktisk ikke er cool. Prøv at se, jeg kan forte. Forte skatte. Det er rigtig heldigt, Saki, vi er på hånd med Kønne. Han er venlig. Nej, men Kønne, er du carry? Jeg kan prøve. Det er derfor, vi kalder ham for carry, Kønne. Det er bare lige Kobe, han skal ikke i gang, fordi han er alt for høj level til det at spille. Altså, Kønne er højere level. Nej! Saki. Nå, i 38 damage, jeg er kæmpe. Når hele holdet laver damage, Kønne laver 100. Så er du også lidt til at sandre, selvfølgelig. Jamen altså, det kan kun gå en vej, og det er ned. Ja. Jeg synes faktisk også lige, du skal komme ud fra din pedestal der, Kora. Det står for tæt. Hvem var alle, der brugte det der? Saki, du kører væk, eller nu? Ej, Biduna, du er heldig og dårlig, mand. Ja, det er dig. Hvor skal jeg køre hen? Jeg kører herned. Ja, det er faktisk nogle dårlige hold, vil jeg sige. Hvorfor okay, er det dårlige hold? Sådan level-mæssigt. Jeg synes, det er gode hold. Meget værre ting er de laveste level. Men jeg forstår ikke rigtigt, hvordan Anders har formået at komme i level 63, når man ser på, hvor dårlig han er. Sådan har han crasher hver gang. Ej, han crasher ikke i det her spil så tit. Det plejer kun at være i alle andre spil. Jeg bliver nødt til at komme. KV 0 jinxede den. Det sker lige om lidt. Det håber jeg. Kan du ikke vente til, at du er på hold med Koma? Break! Nej. Lige på Veduna, så er der jo altså, det er det, jeg håber på. Jamen, jeg tror, jeg flytter mig. Jeg rammer lige på Køne, og så bouncer den bare. Det gode ved at få en roller på det her map, det er, at man næsten ikke kan undgå at ramme sig. Der var en, der missede med en back roller lige før. Jeg ved ikke, hvem det var. Samme go. Så er det vel imponerende. Ja. Oh. Men altså, tis i havet, altså. Nu står jeg lidt oven i hinanden. Jeg sigter faktisk hold efter værsinger. Jeg kan ikke helt gøre for det. Hvad for noget? Jeg sigter ikke efter dig. Var det godt ramt, okay, det er faktisk den bedste kaktus, jeg længere sendt afsted. Okay, nu kan du godt køre, Anders. Det kan jeg se. Jamen, jeg gør det. Det sker kun 5. Jeg gør det for holdet. Jeg vil heller ikke for langt ned i den her dal, fordi så... Så nemt at ramme dig. Jamen, jeg pumper, jeg dør først. Det ved Kom, jeg også, kan du komme op igen? Nej, jeg kan ikke køre. Ej, det er også uheldigt. Jeg kan finde ud af at bruge den der hoppeball der. Hoppeball. Nu kan jeg køre. Okay. Okay. Sigter du efter mig, Kobe? Ja, selvfølgelig. Nej. Godt. Det spiller tid. Hvad? Det spiller tid at sigte efter Anders. Jamen, skal vi sigte efter den, der er gode? Ja, så derfor sigter vi ikke efter dig, Anders. Sigt efter Kønne? Nej. Nej, sigte efter Bedunsen. Hvorfor er det, jeg Gider sidder og bagtaler med eget hold? Jeg er sikker. Godt ramt. Nate. Hvordan rammer den der lige præcis ud over? Den er da ikke regnet med, hvad med okay. Nej, faktisk ikke. Okay, så glæder I mig. Mit våben gav ikke mening. Det er godt sted, den ligger, den der. Jeg har fået en kova. Det er så fortjent. Det er så fortjent. Hvad er en kova? En spas. Nå, okay. Nej, så bliver han fjernet. Så er det jo heldigt. Okay. Ej, man kan jo ikke se noget som helst, der foregår på skærmen. Nej, den gjorde den, der det var. Okay, Kønne 2. Jeg er Kønne. 220, så er vi i gang. Det er altså Harry Kønne, det der. Jamen, det kommer jo også an på at få noget man får. Ja, helt afgjort. Det er derfor, jeg er dårlig, ikke? Det er også derfor, jeg er rigtig dårlig. Altså, jeg carry er mit hold. Eller, ikke rigtig vel, men... Oh my god, det var voldsomt skud, det der. Jeg sidst. Hvorfor skal jeg tage så meget skade hver eneste runde? Det er ikke voldsomt meget vipse skade hver gang. Er det nogle vipse, mand? Gav 100 skade? Skal ske? Wasp up, everybody! Wasp up. Jeg er kraftet med min sten. Der er en, der porter. Ja. Er det for nogle porter? Okay, jeg blev lige crippet med et eller andet fis. Okay, det var mig. Ja, en fedt. Fis. Er en brut? Brut fis. Snak pænt om Veduna. Det er en brut skid. Nå. Det er faktisk rigtigt. Anders, du var en lort. Ikke cool. Det er det faktisk. En lort. Det er ikke sødt sagt. Hvad så, Kønne? 200 damage der, eller hvad? 25 damage.
Der var også 50 fra mig, jo. Okay. Åh. Ja, misset. Jo. Det går nok. Ja. Jeg fik 3 i crit. Jeg er kæmpe fan. Så skal du bare scrolle der. Ha. Det var sjovt. Vil du ikke fortælle det igen? Jo, så skal du være skole. Ball, det er det. Er det bedre grin? Det er altså imponerende, at jeres skade, det ligger inden for 41 point. Og så har vi Pølle, der har skadet 626. What? Og jeg næste på vores hold. Hvad sker der? Jeg er ved at dø her, drenge. Jeg ramte rent bare Saki. Jeg har skadet den mindst lige ud. Hvad der er et eller andet galt, når jeg har givet mest skade på mit hold? Vi har faktisk den laveste level skader mest. Ja, jeg vil se igen. Hvad sker? Og de andre har det modsat. Jeg spiller bare dårligt. Som sædvanligt. Okay. Og nu er jeg retur den der. Den er god. Lige i hovedet på kønne. Nå, okay. Ej, jo. Kove, tager du den? Nej. Lad være med at tage mig, Kove. Nej, men jeg tror ikke, jeg tager nogen eller noget, altså. Skyd op i luften. Lige op i luften. Nej. Nå. Okay, jeg tog. Rammer jeg den ikke. Det var da godt, det der, mand. Hold da op. Jeg rammer mig selv. Ja, det gør jeg ikke. Den rammer mig, det der. Okay, Anders, jeg kommer lige op til dig. Jamen, det tror jeg er en rigtig god idé, for du er død. Det lød over. Ej, kønne, de er så ikke cool, det der, vel? Du skal jo til at opføre det. Jeg synes, det er godt, I står oven hinanden. Jeg flytter mig først. Ja, okay. Skal du flytte dig, ellers omdøber jeg til kyssekønne? Okay. Hvad? Du skal ikke kysse kønne. Det bliver Emil ikke glad for. Jeg skal prøve at lade være. Chain lightning? Ej, jeg tager den her til ham. Det kan du ikke administrere, det der kobe. Okay, jeg kommer til at trykke locked in. Fed. Tak. Ikke gør det. Ikke gør det. Jæber. Hvad skal jeg skyde lige ind i bjerget? Nej, det gør det ikke. Au. Ja, tis. Hvad er Saki til døde, mand? Nej, Saki døde ikke engang. Ej. 4 i liv på godt. Saki. Nu skal vi lige afgøre det på den her runde, drenge. Someone make a piss on Saki. Ej, jeg tror bare, jeg ringer til The Mission i stedet for. Hvorfor fanden skyder jeg? Okay. Men hvad? Hvad? Hvad var det der for et våben? Min ring skadede ikke engang noget. Crazy. Din cock ring. Rest in peace. Vent, hvad? Men jeg tænker, kan du køre længere frem? Ja, okay, godt. Skal jeg køre endnu længere? Helt så langt som muligt. Nu skal du ikke køre for langt, vel? Jeg tror lige det er i underkanten af, hvad jeg gerne vil have. What? Hvad er det der? Øj, kønne, der var du eddermem tæt på lige at... Åh, du fik noget. Au, godt bedunet det der. Lige tegn for holdet. Og jeg gav faktisk fire damage. Okay, sådan. Ja. Så du dobbelt okay. Damage, Anders? Jeg er næsten død nu. Au. Det tror jeg, altså jeg har moons, så jeg rammer ikke noget. Okay, så jeg gør det så. Bo okay. Moons. Bo moons. Jamen, det er det eneste, jeg kan bruge, det er one weapon. Ja, to. Du skal skyde ned af med en bue. Det er fordi, så du glemmer at skyde en enkelt gang. Jamen, det kan jeg ikke, så skyder jeg med teammates. Så jeg skyder op i luften. Det er også jeg er nødt til at skyde ned af. Jeg fik en ekstra ting, det er derfor. Jamen... Tak! Team damage. Team damage. Øj, den er god, den her. Jeg fik Saki. Kan du gå lidt tilbage? Mig? Hvad siger jeg? Bare lidt væk fra mig. Ja. Jeg er bare skubbet rundt på det hold, det har været. Åh, når man lige kommer efter Saki, så dør han. Jeg kan ikke høre en skid. Nice. Det, måske var den lydløs. Det var en siver. Kønne, det er næsten, om nu du stoppet med at give skade, så kommer de... Jamen, jeg får en dårlig våben endnu, det er sikkert. Altså, jeg er stadig den, der skader mindst, men jeg forventer stadig at være en af dem, der skader mindst, så det er fint. Det er godt. Så. Ej, hvad er det der? Hvad er det der? Au, bro. Okay, bro. Jeg skader det samme som Kønne. Væk. Anders, hvorfor tager du ikke det der våbenarsenal, der ligger foran dig? Jamen, det er fordi, jeg ikke havde set det. Tisse på Benona! Nå. Jeg vidste ikke, særlig det var død. Det er der ellers nogen, der er til. Det bedste du lader være med en anden gang. Okay, skyde de kovand, han får det dumme liv der.
Det kan sagtens lade sig godt. Jeg tror ikke, jeg rammer med at prøve. Og det er selvfølgelig uheldigt, at jeg ser ud. Nej, den rammer ikke. Jo. Og den rammer damage. Så danser jeg over med mig. Hvorfor gør I det? Det er nu, du skal sidde og feste. Der er ikke tid til party. Pønne er begyndt at skyde... Eller score igen, hedder det. Nå, hvad er du gik ikke efter hende? Nej! Okay, jeg har regnet med, at den måske skød lidt hårdere, den der. Det gjorde en ting. Ja, jeg tror, jeg dør den her runde. Nej. Og skal jeg køre tilbage efter healing? Jeg tror damage, Tom. Ja, men jeg kunne ikke rigtig. Double damage på the mission. No. Nej. Jo. Hvad rammer man det? Du bruger væggen. Det er selvfølgelig højt nok heldigt, det der. Køn nu. Jeg tror, man crit. Det er selvfølgelig også lidt heldigt. Det skal jeg køre ned nu. Ja, men jeg tror, jeg dør nu. Den mission kunne køre efter Doom, men han gør det ikke. Jeg gør det ikke, nej. Jeg har ikke brug for det, Stang. Nej. Jeg er altså god nok i forvejen. Okay, jeg har faktisk gjort rimelig meget. Det er rimelig Kønne. Meget. Ja. How do you like them apples? Godt ved. Nå. No. Og så dræber jeg ham væk. Nej. Nu taber vi. Vi taber okay, Anders, vi. Anders. Men du nu også, men Anders har alt håbet. Så nu kniber vi. Altså virkelig de baller sammen der. Jeg føler virkelig et enormt pres på mine skuldre lige nu. Jamen altså, Kønne, han skal ikke være død for ingenting. Nej, vi skal hæve hans død. Det er selvfølgelig uheldigt at være så. Nej, mand. Hvor meget skade du lige bedunner der? 40. 31. Nå, men for nej, hvad? Altså, Anders. Skade bedunner. Jamen, undskyld, det er ikke min skyld, hun står i vejen. Det er rigtig meget din skyld, når det kun er dig, der er skadet. Jamen, altså. Nej. Yes. Okay. Hvorfor har jeg ikke en stor nok lineal, så jeg kunne have legnet den op? Du kan jo bare, hvis du, altså, når du holder med musen, så kan du flytte rundt på den der, så hvis du peger hen mod dem, så vil du skyde der. Åh, oh, det er smart. Ikke om det giver mening. Anders, please, jeg skal have blivet. Åh. Au. Ej. Jamen, så kan du gå hen til healen nu, Damis. Det er selvfølgelig også lidt uheldigt, den ikke går langt nok. Ja. Hvem var det, der sagde det? Sådan. Det er godt beskjoldt, det der. Var det så langt, du kunne køre? Ja. Bukker den der sten foran om også værre? Nej! Wow. Sådan der. Jeg troede, jeg var sikker! Ej, det er ikke i orden, det her. Nej, hør, det sker. Jeg er under pres. Ja. Ja. Okay. Der rammer ikke noget som helst, den der. Jo, så? Nej. Ja, jeg kan ikke komme derop nu. Du skal virkelig have opgivet noget traction. Det er også det, jeg er gang med. Åh, man skal lige se mig ramme mig alligevel. Han rammer det sorte hul, og runder tilbage på ham selv. Åh. Oj. Åh. Oj. Nej, hvis den er bounced og rundet ind i det, så havde... Ja, lavet sådan en lille swoop, og så bop. Det var sådan meget elegant. Ja. Jeg har ingen idé om, hvordan den virker. Ja. Godt ramt. Jo, nej. Det... What? Jeg tror lige, de ville falde lige ned, de der. Ja, jeg håbede. Jeg har også lidt vælget Anders som last man standing. Det er ikke en god idé. Nej. Jeg ender med at dø. Altså, jeg har jo også bare lidt skraldvåben. Nej, jeg kun er level 25. Og det er det, den gør. Altså, det kan godt være, jeg er højt level, men altså rigtig lort. Og der kommer du i går til mig, Anders. Ja, det gør jeg. Er du klar? Ja. Ikke på talerne. Nå. Jeg ramte ikke på talen, det kan jeg godt se. Kom så, ellers havde Anders. Været der. Hvor mange runder er det, siden du har ramt, Anders? Ingen kommentar. Nej, sådan det er en skor. Ej, det dræbte mig næsten. Det kommer virkelig til at stå lang tid. Jeg håber, du ved, hvor skuffet vi bliver, hvis du ikke rammer. Kan du? Ja. Nej. Nu kan du køre op, Davish. Nej, det her. Nej, stop. Jo. Ej, det har spillet jer så højt. Jeg har altså fået en ny våben. Det har jeg. Du har fået et ekstra våben, ja. Tag og brug den der. Den der rammer du hver gang med. Nu er jeg så skruet lidt ned. Skat på 15. God start. Bum, nu er nok. Det er godt, du hæver på mig, for det hjælper ikke. Hvad så, Anders? Ej. Jeg gider. Helt ærligt. Jeg blamer værtsinger, det er ikke min skyld, det der. Kan du ikke bare køre lidt tættere på, måske? Jamen, jeg overvejer det. Ja? Jeg tror, Anders, du skal altså lære noget af mit motto.
Don't be dårlig, just be usårlig. Åh, oh, nej. Jamen, har du ikke set, hvor meget HP jeg har? Åh, sådan en lille ting. Nu er det snart lige meget HP. Og jeg kigger på Kønne. Jeg kan se, at han har 0 HP. Ja, det er uheldigt. Jeg tror, det er godt at gå tættere på jer. Nej, for helvede. Åh, oh, hvad så? Åh, oh, nej. Okay. Yeah. Det er ellers tæt på. Ja, men tæt på kan ikke bruges til en skide, Beduna. Nej! Ej, der var måske lige en lovlig lang, den der. Ja. Jeg sagde det heller ikke for at trøste dig. Den gør Anders jeg sagde op. Det for at håne dig. Jamen, jeg har kun den her. En Desert Eagle? Men du har lige fået en Desert Eagle. Nej, du er dum. Nej, det så en. Nej! Lige fået en døjler, mand. Der er en bounty på dig. Nej! Du skød lige under, gjorde det ikke? Jeg skød på ham, men den er bare random, den der lort. Nå, okay. Nej! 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 Jeg tror aldrig nu, siden jeg har klaret mig så dårligt før. Nej. Gå over og tag de andre våben, så. Jeg har sådan en napalm. Og prøv at skyde opad. Du går den anden vej, jo. Hvis du rammer den der, så giver du en hel masse gear til os alle sammen. Ja, ja, tag den, gears. Anders. Det er vigtigt. Ja. Meget vigtigt. Det er vigtigt. Du rammer ikke lige vel, Anders. Jeg ved. Anders, jeg har en shank. Du rammer den ikke, du rammer den ikke. Lad være, gå efter damage. Nå, okay. Jeg skulle til at gøre det. Det er så når du skyder over den der, og så ikke... Miss! Ja, sådan. Nej. Det var ellers tæt på. Haha. Oh, forget yet. Så kryptisk ud, det der. Ui, den rammer. Ej, den rammer jo aldrig, den der. Jo, nej. Sådan! Jo, jo. Åh, det er ikke godt, det her. Nej, jeg tvivler aldrig på dig, Anna. En glok. Nej, jeg tvivler aldrig på mig. Han rammer ikke med glokken, det har han ikke gjort indtil videre. Du bliver seriøst nødt til at vinde, for jeg skal have mit del i den. Åh, du er kun 30. Den skader ingenting, den der glok. Like legit, når man er level 25, man har jo ikke noget. Åh, oh, det er ikke godt, det der. Ja, jeg kommer over med min shank. Jamen, du kan ikke komme så langt. Hvor langt? Kommer jeg til at tage dig 5 runder. Vi ses om 20 runder. Godt ramt. Åh, fast talk. Oh, jeg skal sætte det liv der. Nej. Åh, oh, det gør jeg nok. Jeg ved ikke, om den forsvinder. Det håber jeg. Det gør den ikke. Nej, du tager den ikke. Damage, nej. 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 Kunne ikke bare være mig og være dårlig, så han ikke rammer? Jeg tror, han ikke noget armor. Oj. Og så rammer han oveni, altså. Næsten. Det gør jeg ikke, men... Nej, næsten! Ej, men okay. Nu er spillet altså også biased her. Okay, jeg... Har du en regnbue eller sådan noget? Hvad? Det skal du bare... Ultra-jackpot? Det skal du bare ramme med. Jo mere den flyver i luften... Kan så! Ah, okay. Nå, hvad? Jeg troede, det var en backroller. Og hvis den får for meget tower, så giver den en skade. Det kunne jeg godt se. Anders, nogle gange så undrer jeg mig over, hvordan du kan tænke noget af en backroller. Jamen, det sker altid. Ah, det er uheldigt. Så! Ja! MVP. Anders, hvad? Siger du bare MVP? Ja, det er vanvittigt.